I don't know how to love him. De fleste kender den, tror jeg. Jeg hedder Cecilie Stenspil. Jeg spiller Maria Magdalene i Jesus Christ Superstar. Det er jo altid en udfordring at gå ind og lave noget, som folk har hørt før. Men det gode ved det er, at jeg har jo ikke lavet det før. Vi har ikke lavet det før her i sammenhæng, så det bliver selvfølgelig vores version af I Don't Know How To Love Him. Og det er jo en fantastisk smuk sang, og virkelig utroligt, at Andrew Lloyd Webber har skrevet det som 21-årig. En musical på den her størrelse, eller en rock-opera, som det jo faktisk er.